Sådan der. Men skulle vi ikke fortælle det med aprilsnaren, eller hvad med det? Hvad? Ja, aprilsnaren. Hvad snakker du om? Ja, det er en aprilsnaren. Videoen hedder. Ja, vi skal ikke lade musik sammen. Din stemme lyder som musk, så det går ikke helt. Vi skal søge okay. sammen. Så enten er du rigtig dårlig, eller rigtig, rigtig dårlig. Så tror jeg ikke helt, det passer. Men det må så vi skal ikke lave nu? Nej. Men altså, skal jeg ikke lige følge ud? Jeg tror, at konen er her, døren er der. Jamen prøv, vi har brugt måneder sammen på det her. Det er så lige lidt det, vi ikke har, men så har du lavet en aprilsnar på mig, eller hvad? Ja, det har jeg. Ej, er det rigtig godt nok, vi snakkes ved. Hej. Farvel.